Jeg står lige nu foran en gammel scene på Det Kongelige Teater, og lige om lidt så ankommer kronprinsesse Mary. Og så har jeg tænkt mig at tage hende på en lille rejse tilbage i tiden til nogle af de steder, som har haft stor betydning for det, jeg laver i dag. Goddag, Tua. Goddag. Var det dejligt at møde dig. I lige måde. Jeg har glædet mig. Virkelig. Ja. Og jeg vil jo tage dig herind. Ja. Der har du helt sikkert været før. Jeg har været her mange gange. Ja. Har det altid været optaget af teater? Jeg føler det, som om jeg ikke har lavet andet end teater hele mit liv. Det er et eller andet, åbenbart, som gør, at jeg bliver ved med det. Noget med en vigtig budskab, der skal ud. Der ligger helt klart noget med, at jeg gerne vil være med til at forandre verden og gøre det til et bedre sted, helt sikkert. Og teater er deres platform til at kunne gøre det. Ja, altså jeg ser det ret tit, som om at jeg prøver at give publikum et problem. Mere end jeg giver dem en løsning. Jeg kan godt lide, at de kommer hjem med et problem, som de bliver nødt til på en eller anden måde at forholde sig til. Det er efter min mening, hvad teater kan. Ja, jeg var glad for, at du siger det. Ja. Tue Biering bliver uddannet fra Statens Teaterskole i år 2000 og markerer sig hurtigt som repræsentant for en mere vild åre i dansk teater. Tue har altid været en ekstremt nysgerrig instruktør, og de forestillinger, han laver, der er han faktisk gang med at undersøge noget. Og det er noget af det, der er rigtig godt ved hans forestillinger. Altså alle hans projekter, de springer ud af nogle diskussioner, han har med sig selv. Det er, hvad rører sig inde i ham. Nu skal du høre, hvorfor vi egentlig er her. Jeg har jo arbejdet på Det Kongelige Teater for 15 år siden, over på noget, der hedder Turbinehallerne, som var sådan et gammelt elværk, som Det Kongelige Teater også havde som en annex scene. Og der fik jeg lov til at lave alle mulige sådan helt vanvittige ting. Jeg ville lave en forskning om outsourcing, og den største kronjuvel på Det Kongelige Teater, det er Elverhøj. Så hvad hvis vi nu outsourcede Elverhøj til Bangladesh for nogle mennesker i Bangladesh til en tiende del af, hvad en dansk skuespiller får, til at lære alle replikkerne i Elverhøj på dansk, flyver dem til Det Kongelige Teater, maler dem hvide i ansigtet, giver dem de gamle kostymer på fra Elverhøj. Og så alle de penge, vi sparer ved at gøre det på den måde, dem kan vi så give til publikum. Så publikum fik gratis drinks, de fik penge i hånden, vi bestilte pizza under forestillingen osv. Og så gav vi også publikum muligheden for at demonstrere mod forestillingen, altså hvis de synes, at det burde man ikke gøre. Hvis I er parate til at give jeres feriepenge væk. Well, det er meget modigt. Og provokerende på mange, mange parametre. Ja, og det var så første gang, tror jeg, hvor jeg virkelig forstod, at det også kan noget at lade de mennesker, man vil portrættere, at de selv står på scenen. Og det er derfor, at vi skal videre til et nyt sted, som jeg gerne vil vise dig, som også har haft stor betydning. Vi skal ud på gaden. Ja. I 2008 laver Tue Biering forestillingen Pretty Woman AS. Den foregår på Halmtorvet i København og bliver en af de mest skelsættende forestillinger i hans karriere. Lige her, hvor vi står, der lavede vi et teater af nogle container, vi satte sammen. Og så vil jeg gerne lave en forestilling om, hvordan vi handler med mennesker. Så jeg valgte at tage måske den største Askepot-fortælling, der findes i moderne tid, Pretty Woman, som jeg tror, vi alle sammen har set. Alle sammen har et forhold til næste. Og så inviterede vi hver aften nogle af kvinderne, som arbejder som prostitueret her i området, ind for at spille rollen som Vivian Ward. Og de kom jo vitterligt som sig selv. Måske lige fra, at de har haft nogle kunder under broen ved Dybbøls Bro, eller har siddet og fikset her rundt om hjørnet. Og hvad er det, at de håber på at opnå med at bruge dem, som lever den rolle, du vil gerne fortælle om? Det var virkelig vigtigt for mig at skabe det her møde imellem publikum og de her kvinder. Det her med at indleve sig i nogle andres liv er noget af det vigtigste for, at vi kan snakke sammen. Ja, og det er svært at finde kompromis, hvis ikke man kan se ting fra en andens vinkel. Det er jo det, og vi bliver nødt til at finde det der kompromis, for vi kan ikke bare sende hinanden væk. Men nu vil jeg gerne følge dig et andet sted hen, som er lige her rundt om hjørnet. Hans egentlige sådan store gennembrud, både folkeligt og kunstnerisk, det kom, da han rykkede ud i virkeligheden og puttede mennesker på scenen, som skulle være sig selv, som ikke skulle spille en rolle. Det var et nybrud på mange måder.
Han fandt en ny vej, også for dansk teater. Han vil sige noget med det, og samtidig så sørger han for at de bruger bager. Han investerer 100% sin tid i det, når han ligesom er i gang. Han kan ikke tænke på andet, så det er, han kommer hver morgen og har overvejet et eller andet midt om natten. Ej, hvor hyggeligt. Jeg tænkte, vi skulle sidde her. Tak. Kunne du drikke noget kaffe? Ja, det vil jeg gerne. Jeg skal i gang med noget, som er måske det største og mest vanvittige, jeg nogensinde har lavet. Oh. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at iscenesætte hele København over et helt år. Jeg er så nysgerrig på, hvad det er, der gør, at vi kan finde ud af at være sammen. Jeg kan faktisk ikke rigtig forstå, at det kan lade sig gøre. Og det har de sat dem for at undersøge. Det vil jeg så undersøge. På en eller anden måde. Ja. Skal vi skåle? Tak for i dag. I lige måde. Tillykke med prisen, og det har været super interessant. Tak.